Hej, jeg hedder Tony. Jeg arbejder som kok på Holmes Restaurant. Jeg har været 2 år og halv her. Jeg har været 2 år og halv i Danmark, i hele Danmark. Men jeg har været 2 år her i Holmes. Jeg kan lige med, fordi jeg vil gerne arbejde som kok. Og jeg har en drøm, ligesom at få min egen restaurant i fremtiden. Og jeg er glad for det. Vi har Tony i arbejde hos os, som ulængere siden 2016. Han startede som køkkenmedhjælper, hvor vi er rigtig glade for ham. Det har ikke betydet nogen som helst for os, om han er ulængere eller ej. Selvfølgelig er det altid lidt sprogbarriere. Det har vi også. Men det går rigtig fint. Han har lært både dansk og tysk i en kort periode. Og nu er vi så langt, han har startet 2017 og tager en uddannelse som kok i mesterlære, og det er rigtig godt for ham, og det synes vi også, vi er bare så glade at have ham. Det er lidt sjovt for dansk mel og arabisk mel, det er lidt forskelligt om arabisk mel, det bruger meget kalori og meget chili der. Men her i Danmark, vi bruger sovs og sovskartofler, det er meget, det spiser meget her. Altså, jeg har lært 2 forskellige. Jeg har lært arabisk mel fra internetside, fordi når jeg var i Syrien, jeg bare ikke arbejdede som kok. Altså. Og her har jeg lært som dansk mel på skole, og det er rigtig hyggeligt.